Er klar? Kom nu, der er en, som er klar. Bare lav 20 altså. Så skal der være en ny klar. Yes, og så kigger I herover alle sammen. Nå, okay. Eller skynd dig, jeg kan ikke holde balance. Yes, det er fint. Må vi se billedet? Nej. Kom så lige. Det lige gør det farligt for billedet, jeg ved ikke hvad. Det kommer bare. Ej! Jeg må bare med. Så jeg kommer til den vej. Ej, fyr. Ja, jeg ser du der. Det skal herud. Da. Skal vi trække buksen lidt op? For severen da! Åh, shit, Allan. Der er 2 minutter til start. Går. Mikkel, det er for tidligt, det der. 2, 1. Show me what it was to cry. We couldn't be that man I adore. No, Kom så! I don't know him anymore. There's nothing where he used to lie. Conversation has gone by. That's what's going on. Nothing's fine, I'm torn. I'm all out of pain. This is how I feel. I'm cold and I am ashamed. Lying naked on the floor. Illusion never changed into something real. I'm wide awake and I can see the perfect sky is torn. You're a little late. I'm already torn. Godt, Daniel! So I guess the fortune teller's right. Der har vi en. Hvor er det på nu? Kom mig! There's just so many things I can touch and talk. I'm all out of faith. This is how I feel. I'm cold and I am ashamed. Illusion never changed into something real. I'm wide awake and I can see the
Der er stavgængere, der er kommet ind før dig. Det får det ud. Det var ikke dig. Jeg har ikke set det, jeg ser ikke skid. Altså, spring over gulv, altså splitspring herhen, og du må gerne fylde op, ikke? Det første her, der synes jeg, det er rigtig fint. Der skal ikke ske. Nej, det skal der i hvert fald ikke. Nej, flot. Der er mange, der har et redskab. Kan du sige hyggelig? Jeg har glemt noget. Sådan. Smil! Det her, det er sensuelt.
your love. Every time you're near, I feel like I'm in heaven, feeling high. I don't want to let go, girl. I just need you to know. Og I husker Max Front? Husker Max Front? En gang til. Vi har lige et teknisk uheld. Det her musik, det dur simpelthen ikke på CD'en. Prøv lige at høre. Stå helt stille. Hvis sådan et uheld, det sker ud til en opvisning, at der er et teknisk ting i en CD, eller vi skal finde noget, der er og så kommer det igen. Så skal I bare fortsætte. Ikke også? Det er ikke CD'en, det er forstærkeren, der er gået. Okay, vi har ikke mere musik. Det er fantastisk. Ja, den kommer derindefra. Hvad? Så skal vi høre, hvor meget jeg har. Så går den også. Ja, det kører da. Så er det op med hovederne nu. Det er godt anlæg derinde. I don't want to get you in at night.
Målet er selvfølgelig, at der kommer det rigtige ud. Men hvis ikke der gør, så skidt med det. Bare at det ser sådan her ud. Don't carry no one by the righteous and holy. Og så kan det godt være, at de siger, I'm fine, it's fine, holy. Men det gør jeg ikke. Okay? Så kodeordet er, at man ser ud som om, at man har styr på det. Og så kunne det være, at det faktisk også lykkes. Nu skal jeg ikke snakke mere, fordi så begynder jeg bare danse. Så, nu prøver vi den her sang. Den siger på bare. This train is bound for glory, this train. This train is bound for glory, this train. This train is for some luxury. Don't carry on but the righteous and holy. This train is bound for glory, this train. Sweet chariot, coming for to carry me home. This train, this train is bound for glory, this train. This train is bound for glory, this train.
nu her. Vi siger det lige først. En gang. Så gør I det samme som os. Slå rundt. Ja, du får besøg med. Vi er bort! Hvor er de to andre? Ja.
Hvad skal vi ud i, Bo? Hvad skal vi ud i, Bo? Ej, du står ikke noget. Du står ikke noget. Vi er sikre. Jamen, jeg kan ikke se klipet der. 1000 gange er jeg ramt. Du skal ikke brokke dig. Jeg har lige taget den til maven nu. Og det gør ikke faktisk så meget. Ja, det er meget så. Det var da ikke Allan. Vi dropper Allan. Nå, bare ramme vidt det af. Hvad kører du? Hallo? Ej, der er også lige en handsker. Hej, der er der. Godt, Mikkel. Ja, vi gør så klar til at køre ned mod dagen. Der er Gitte, Sofie, Mette og Per foran, som vi skal se, om vi kan følge på filmen lidt. Så har vi Ditte og Sofie. God stil. God lyd. Så godt, fint. Smart. Altså, børne. Det er godt nu. Det bliver ikke for børn nu. Vågner op i min seng på en dum dag, stikker snart frem, siger goddag, klokken den er 10, styrter ud af sengen med et skrig, ud i det blå, ud at se på til verdens ende. Man ved jo aldrig, hvad der kan hende. Regnen siler ned af mit vindue, men jeg er særlig jo, det er som en hindu, når jeg går med min paraply i den chipshakke våde by. Og det var så Per i fantastisk lang tur. Lagde i værk til, hvordan han brugte stævner for at komme i fart. Videre til længere film. Automobilerne, de maser frem. Og Gud ved, hvor de skal hen. Ud i det blå. Ud at se på til verdens ende. Man ved jo aldrig, hvad der kunne hende. Man ved jo aldrig. Ud i det blå. Ud at se på til verdens ende.
stilen. Stavene godt op der. Det er lidt bange, tager bare lidt af. Det går ud. Dejligt. Sang. Du vil ikke være med. Ditte, gør det igen. Jo, Ditte. Ditte, vi skal se. Ja, sådan der. Fantastisk stil der. Per, hvad laver du? Aber Per, was magst du? Ja, det går med dig. Den rejste nogen, du må ikke have i problemer. Det er elegant, det der Per. Sådan der. Længere ned. Længere ned med røven. Og så frem med armene. Ja. Det er bedre i hvert fald. Ditte, få den finger med. Er du sur og svær, så hører vi her. Er du den kredsen, stik en finger i næsen. Hvad har vi, Ditte? Vi kunne sætte sejle sammen ud i evighed. Altså, børne, det er godt nu. Det bliver ikke for børn nu. Det bliver ikke for børn nu. Det bliver ikke for børn nu. Her har vi så den Ryzen og Onkel Mac. Ude på lidt randonee-tur der. Godt ud at trave. Det er da afgang. Vi zoomer lidt ud og ser, hvor han er kommet fra. Så er det jo meget underligt, at han går der, når det går så stejlt ned lige inden. Man burde jo have meget far på, skulle man tro. Men nej. Jeg står på hovedet. Per står på hovedet, siger de andre. Det er meget elegant. Men det er jo selvfølgelig også nemmere at holde balancen, når nu man er begravet helt ned til skuldrene der omkring. Så skal man jo... Så står man der bare. Sær gode job, Per. Overse det sportsgren skiftergang. Vi har her Per i en form for stavgang. Ja, det går over til dobbeltstavteknikken der. Ja, læg mærke til, at han virkelig bruger vægt, og så går over i, ja. God demonstration af forskellige Ja, der lidt frem med vægten. Og så skovler han til igen. Godt med skuldrene. Se, hvordan han bevæger overkroppen. Og pasgang skal jeg til. Ja, Per, så tager vi lige spurten de sidste 20 meter. Der lægger han virkelig an til en spurt. Bemærk, hvordan hele Kom nu, Per! personen emmer af optimisme, begejstring og glæde for den sportsgren. Sådan der. Dobbeltstavteknikken sejrer. Nej, han kunne ikke de sidste 2 meter. Aflæns, Og over bakketoppen. Og her har vi så tegn på, hvordan den omvandrende bold klarer sig i tifsnæ. Hold jeres kæft, røvhuller. Per, vi bliver nok nødt til at få en lille kommentar. Per, jeg vidste ikke, du kunne stå på hovedet så lang tid. er der i stedet for Jamen, sne på dig? Det var sådan, det var en tegn på smidighed der. Smidighed? Ja. Hvis du lige kolde min ski der, så er jeg sådan været klar. Smidighed og så fantastisk stavgang, du fik lavet her til sidst. Ja, men, God teknik, lidt dobbelt stavteknik og lidt pasgang. ja, men det er meget smart. Og så det der. Jeg tror, vi holder her. Per, han er... Aber Ditte, hvad, eller ikke Ditte, aber Dinita, was magst du? Nita, was magst du? Nita, der kommer en fremstrakt hånd her. Nita, her. Skal du op? Du skal ikke stole på ham. Nita, det er ikke nemmere med foden først. Vi kan da prøve. Prøv at se. Ej, nu prøver jeg faktisk lige. Jeg ville faktisk lige prøve at hjælpe.
Så. Hvad siger vi til det? Nu skal du passe på, at du ikke falder igen. Har stille. Om lidt er det forbi. Fik du set det du ville? Fik du hørt din melodi? Forladt og alene danser cirkusprinsessen rundt. Går i stå på sin line i et sanseløst sekund. Om lidt er vi borte. Vi ses måske igen. Stille. Om lidt er det forbi. Fik du set det du ville? Fik du hørt din melodi? Om lidt er vi borte. Vi ses måske igen.